Min elefant er færdig. Min elefant er færdig. Hvor er den flot? Wow. Ved du hvad, må jeg skrive dit navn ind i? Hvor var det, du hed? Lukas. Lukas. Skal jeg lige skrive her? Ja, nogle af knoppen skal gå ud væk. Sådan der. Værsgo, Lukas. Det var da bare den flotteste elefant, du lavede. Det er så fint. Du manglede et øje. Ej, så nogle øjne der, så skal man pille det der bagpå. Ej, jeg fanger den lige, den røg herned. Jeg fanger den med kameraet. Med hånden. Se, nu filmer jeg på det. Se. Værsgo. Når vi har lige det der bagpå klippe det taget af. Det var det, jeg var på vej til. Prøv at se her. Der er lim om bagpå, men vi skal lige have sådan en af der, og det er simpelthen så svært. Jeg har fået en fri her. Ja, de sidder bare alt for godt fast i der. Jeg har fået en fri til ham. Ja, men vi har en ved siden af også. Så kom der øje. Ui, næsten øje på. Øj, hvor flot. Se lige der, hvor den sød. Kan den stå op så? Se, det er din. Så kan du sætte øje. Der var et øje, du kan sætte på der. Nu skal vi bare Må jeg godt filme din elefant? Den er godt nok flot. Vi sætter øjnene ude på øret. Jeg skal også have et øje. Ja. Det er også som om, der ikke rigtig er plads til dem ellers, så det kan jeg da godt forstå. Det ser flot ud. Og man må også gerne tage på den anden side. Hvis ørerne er langt fremme, så må have. Du mangler et øje. Der er flere øjne. Er der flere øjne? Er det her et øje? Nej, du får lidt øje.